Velkommen tilbage her til Familiekanalens studie. Vi har nu Ole Terkelsen med os, og han er kommet for at tale om Martinus og det tredje testamente. Velkommen til dig, Ole. Jo, tak. Først og fremmest, lad os lige kort rise op, hvem var Martinus? Martinus er en dansk forfatter. Han blev født i 1890 i Sindal i Nordjylland, og han skrev på sit værk, fra han var 30 til 90 år. Mm-hmm. Og i løbet af de 60 år har han fået produceret ca. 10.000 sider. Okay. Og han fortæller, da han blev 30 år, så fik han nogle store åndelige oplevelser. Mm-hmm. Han taler om den hvide ilddåb og den gyldne ilddåb. Han taler om, at han fik en stor Kristusvision, og han fik en stor gylden vision af Guds bevidsthed. Ja. Men det var ikke bare det, han fik den oplevelse. Hans bevidsthed forandrede sig permanent, okay. Så han blev en usædvanlig intuitiv begavelse. Han kom til, så at sige, i livets store sandheder, de største erkendelser i livet, af intuitiv vej. Mm-hmm. Han fik dem næsten sådan serveret på et sølvfad. Ja. Han taler også om, at hos ham fungerede intuitionen som en sanse evne. Mm-hmm. Han siger, det jeg har skrevet, det er ikke noget, jeg har udtænkt. Det er ikke noget, jeg har fundet på. Det er faktisk noget, jeg har kunnet sanse, jeg har kunnet opleve. Okay. Men han kunne altså opleve den åndelige verden. Han kunne opleve naturlovene, han kunne opleve de åndelige naturlove, han kunne opleve de evige principper osv. Så det er videnskab forstået på den måde, at han har beskrevet, hvad han har sanset. Ja, og videnskaben, der vil man jo have, at det, man siger, skal kunne dokumenteres ved sansning. Ja. Og hvad er så det tredje testamente i den sammenhæng? Det tredje testamente, det er en åndsvidenskab, som beskriver, hvordan livet fungerer, og hvordan livet er opbygget. Altså de 10.000 sider, eller hvad? Ja. Okay. Det er jo ellers ikke så let. Nej, men det er selvfølgelig også klart, hvis man skal... Jeg kalder selv Martinus teorien om alting. Jeg er selv fysiker, og der leder man efter en formel, der kan sætte alle naturvidenskabens formler på en formel. Det kalder man teorien om alting. Mm-hmm. Men i virkeligheden beskriver Martinus alting. Han opererer med en evig fortid og en evig fremtid. Det er aldrig begyndt, det er aldrig sluttet. Mm-hmm. Han opererer med, at der er liv i organer, celler, atomer, molekyler. I det uendelige nedad er der liv, og han taler om, at jordkloden, solsystem, galakserne, galaksehopen er levende væsen, hele universet er levende. Mm-hmm. Han tager alting med i tid. Evigheden både frem og tilbage, ja. Og i størrelser i rummet, ned i det mindste op i det største. Ja. Så man kan sige, det han skriver om, han skriver om alt, hvad der eksisterer. Men heldigvis så kan han se, at der er nogle lighedspunkter, mm-hmm. som gør, at der er nogle principper, som går igen. Ja. Han mener for eksempel, at vi er levende væsener. Mm-hmm. Vi har en evig kerne. Organerne er levende væsener. Cellerne, molekylerne, ja. Jordkloden. Jamen, hele universet er et levende væsen, som også er konstrueret, at man har en evig kerne, og man har et skabeevne, og så har man noget, der er skabt. Og sådan er alle konstrueret på den samme måde. Men det, du kan godt se, det må blive mange sider, hvis man skal beskrive alt, hvad der eksisterer. Ja, det er sandelig sandt. Men hvordan kom det til at hedde det tredje testament? Ja, Martinus, han oplevede som det første, da han fik sin indvielse, sin kosmiske bevidsthed, mm-hmm. der havde han en Kristusvision. Ja. Han satte sig ned i en stol, og efter anbefaling og mediterede på Gud. Og så han et lys i det fjerne, der kom nærmere og nærmere. Mm-hmm. Og det viste sig at være en Kristusskikkelse. Det var Thorvaldsens Kristusskulptur. Mm-hmm. Den blev levende. Den gik ind i ham. Han så et lys, der gik ud fra ham selv, eller ud fra Kristusfiguren. Ja. Og han så jordkloden dreje rundt med haver, kontinenter og byer osv. Og der fik han den oplevelse, mm-hmm. at han havde fået en mission, hvor han skulle være med til at føre kristendommen til sin fuldkommengørelse. Mm-hmm. Og man kan sige, at de kristne lande i dag, det er jo de bedste krigere. Er der nogen, der er bedre til at lave bomber og missiler end de kristne lande? Så det kan man sige, at Kristusmissionen er ikke færdig endnu. Den skal føres videre. Og der så Martinus faktisk så sin mission, at han skulle være med til at gøre kristendommen logisk. Den skulle gøres videnskabeligt. Mm-hmm. Sådan så moderne tænkende. Vi er jo blevet så teknisk og videnskabelige. Hvordan kan det være? Det skal være logik, der skal være forklaringer på det. Det skal der, ja. Men tidligere har det jo i kristendommen været, at din tro har frelst dig, og du skal tro på det osv. Og, mm-hmm. og Martinus mener, det er jo også godt at tro på sandheden. Når Jesus talte det sande, så er man godt stillet, hvis man tror på sandheden. Ja, ja. Men det hører også med til i den sidste ende, at man skal selv forstå og erkende sandheden, og ikke bare tro på det. Fordi andre siger, at det er sandt. Man skal selv kunne indse det. Det skal kunne give mening for en selv. Ja. Men det, der er væsentligt i det, det er så, at han mener, der er jo mange tolkninger af, hvad der var det vigtigste ved Jesus, hvad var Jesus mission osv. Men Martinus mener, at kernen i Jesu mission, det var, at han skulle vise, hvordan et fuldkomment menneske er. For Martinus, så er Jesus et færdigudviklet menneske, fuldkommen væsen, et gudevæsen, mm-hmm. og mener også, at Jesus havde kosmisk bevidsthed. Han var et med Guds
bevidsthed, at han også havde adgang til videns ocean, al viden i den åndelige verden. Martinus gør jo selv gældende, at han også havde adgang til al viden. Han kaldte det for videns oceanet. Ja. Men Martinus siger for det første, at han kunne lave hele sit værk, mm-hmm. uden at referere til Jesus og Bibelen. Ja. Han har lavet en kosmologi, og hans værk omtalt som Martinus kosmologi, hvordan hele universet der er lavet og skruet sammen. Ja. Han kalder også hele sit værk for en åndsvidenskab, Martinus åndsvidenskab. Det bliver også kaldt for det evige verdensbillede. Mm-hmm. Men han følte alligevel, at han fik en stærk impuls om, at han også skulle retfærdiggøre Jesus, og han også måske er kulturhistoriske. Nu har kristendommen jo spillet en meget stor rolle, mm-hmm. og han mener også, at det er den af verdenslærerne, som tydeligst og klarest har demonstreret alkærligheden i praktisk væremåde. Og hele Martinus' værk, det behandler faktisk om, at man skal være kærlig. Og nogle gange bliver Martinus spurgt, hvordan kan du vide, det er sandt, det du skriver? Ja. Det er sandt, siger Martinus, fordi hver en sætning, jeg har skrevet, den anbefaler, at man skal være kærlig. Jeg har aldrig skrevet noget, som kan inspirere mennesker til at være ukærlige. Ja. Og når det ligesom kan vise, at alt udtryk for kærlighed, så er det sandt. Jeg har ikke helt forstået hans kærlighedsbevis. Okay, okay. Men det er jo også det, der er kernen i Jesu mission, ikke sandt? Og så følte han altså, at han skulle retfærdiggøre Jesus. Mm-hmm. Og hvordan tror du, verden vil se ud, hvis alle opfører sig ligesom Jesus gjorde? Frygtelig, frygtelig. selvfølgelig vil det være fantastisk godt. Ja, der vil være fred og glæde og harmoni og sundhed og velvære. Jamen, så gælder det om at forklare, at det er fornuftigt at opføre sig som Jesus gjorde. Det er logisk. Ja. Og Martinus bruger lige frem udtryk, jamen det er det eneste videnskabelige, det er at opføre sig ligesom Jesus gjorde. Mm. Hvis man er til gavn for helheden, jamen så blomstrer jo helheden. Hvis man er egoistisk og gør ting, som man tager ressourcer, ting til sig selv, til minus for helheden. Mm-hmm. Og det er jo det, når man har et materialistisk livssyn. Det er jo næsten egoismens evangelium. Ja. Det gælder om at blive så rig og rave til sig i det her liv, ikke sandt? Mm-hmm. Så folk bliver jo meget egoistiske, ja. Og det er jo et minus for helheden. Så derfor gælder det virkelig om at bruge den, efter den tekniske revolution og industrielle revolution, og vi bliver videnskabelige, jamen så drejer det sig jo om at bruge den logik på kernelighedens område. Og det er så Martinus' opgave, at videnskabeliggøre kristendommen, eller intellektualisere kristendommen, og vise, at det er det eneste logiske, det er det eneste fornuftige. Og det, som Martinus så har som bevismateriale, det er, at han har følt, at han var nødvendigt, det var nødvendigt for ham at beskrive hele verdensaltets strukturer, hele verdensaltets væremåder. Altså han har lavet et helhedssyn, et helhedsbillede. Før ville den nysgerrige eller den kritiske læser ikke være tilfredsstillet. Men Martinus ønskede, når man læste hans værk, man skulle være så kritisk og så skeptisk som overhovedet muligt. Okay. For han mente i al ubeskedenhed, at hans værk det var så logisk og så sammentømret, at det kunne modstå selv den største skepsis eller den største kritik. Ja. Men har han så også fået stor kritik af lad os sige, de traditionelle kristne? For at kalde det tredje testamente, eller hvad det nu måtte være? Jo. Han er, hvis man går til Dialogcentret, som i sin tid blev stiftet af Johannes Aagaard og undersøger, hvad deres mening er om Martinus, så er det meget kort. Han er en falsk profet. Okay. Og Jesus siger jo, at man skal vogte sig, man skal agte sig for de sidste tider, for der skal komme mange falske profeter. Mm-hmm. Og netop med det tredje testamente, der siger Jesus jo, at han vil komme igen ved de sidste tider. Ja. Og så kan man jo argumentere for, at vi er ved de sidste tider, for verden har aldrig set noget sidestykke til 1. verdenskrig og 2. verdenskrig og til atombomber osv. Og Martinus siger, at det er jo ikke altså de sidste tider, det er dyrerigets sidste tider. Og så kommer så et rigtigt menneskerige. Men man taler jo om dommedag og Ragnarok og Armageddon. Og der mener Martinus altså, at det er ikke en dag dommedag, men det er den epoke, vi lever i. Og der siger Jesus så, at han vil komme tilbage. Sådan er det jo også, tror jeg nok, både i islam og buddhisme og så videre. Noget med, at deres verdenslære kan komme igen, når det begynder at være behov for det, når det begynder at knibe. Ja. Og der er der så, Jesus siger, at han vil komme igen i form af talsmanden, den hellige ånd. Og han vil komme igen ved de sidste tider. Ja. Og de sidste tider, det er der, hvor man har udviklet en intelligens, der kan lave atombomber, missiler og sådan noget. Det kan dyr ikke gøre. Nej, så derfor kan vi lave, så vi er en såret flygtning mellem to rige, imellem dyrerige og det rigtige menneskerige. Ikke? Vi er dyr med en fantastisk intelligens, ikke? Og kan lave de der store ulykker. Okay. Men så mener Martinus også, at religionerne, de skal ligesom videnskabeliggøres.
Mm. Og som jeg ser det, så tror jeg så ligesom, at alle religioner til sidst vil på en måde gå op i kosmologien eller åndsvidenskaben. Mm. Når Martinus siger, at han har skrevet sandheden, så bliver han spurgt, hvordan kan du vide, det er sandt? Ja. Så siger han, det er jo kun virkeligheden, der kan vise, om det er sandt. Virkeligheden er mit vidne på, at det er sandt, det jeg har skrevet, mm-hmm. og naturen fortæller det. Ja. Men du har spurgt om det der med at blive for fuld fra kirkeligt hold. Ja. Der har jo ikke sådan været de helt store skandaler med, at folk er blevet kidnappet af Martinusbevægelsen, eller blevet franaret penge, eller blevet tvunget til noget. Martinus har jo i den grad modsat sig, at der overhovedet skulle være medlemskab og sekt osv. Han siger, at det er et totalt frit studium. Mm-hmm. Ligesom du kan gå ind og tage en bog på hylden og læse Goethe eller Einstein, så er det helt frit, og sådan har Martinus gjort det frit. Mm-hmm. Og derfor er det ikke kommet så mange skandalesager, og så går det også lidt uden om opmærksomheden. Men han er der i, han siger, jeg er blevet kaldt de mest utrolige ting. Også især før han fik sit værk færdigt. Ja. Så sagde han jo, at skriver sandheden, jeg har livsmysteriets løsning. Mm-hmm. Og det kunne man ikke sådan dokumentere med litteraturen. Så sagde folk, Martinus er en løgner, han er en charlatan, han er en fugtmager, mm-hmm. Martinus siger, jeg blev kaldt de mest forfærdelige ting, men det gør jo ikke noget. Nej. For når det ikke passer, så gør det jo ikke noget. Ja, det ville jo være, hvis det passede. Ja, selvfølgelig, selvfølgelig. Men så står det jo på deres regning, dem der siger det. Ja. Men det, du så fortæller mig lige her, det er, at man skal teste det selv. Man skal selv læse det, selv studere det og finde ud af for sig selv, når man undersøger på verden, er det her rigtigt. Præcis. Hvor kan jeg så studere eller læse det tredje testamente hen? Ja. I 1981, der gik Martinus jo bort. Mm. Men inden han gik bort, der fik han lavet en aftale med Jarl Borgen på Borgens forlag, om at han skulle udgive hele Martinus' værk. Før var det faktisk udgivet på privat forlag, og så blev det jo ikke så kendt. Og Martinus var meget optaget af, at det skulle ud på de store forlag. Og så var det så et halvt år efter, Martinus var gået bort. I november 1981, der kom det ud på Borgens forlag. Okay. Genudgivelse. Men nu for første gang med titlen Det tredje testamente. Okay. Og det kom jo så kom det jo mere ud på bibliotekerne. Ja. Så alle Martinus' bøger står på bibliotekerne. Okay. Og alle Martinus' bøger kan købes i boghandlerne i dag. Mm. Men jeg vil jo især sige, at Martinus Institut, han testamenterede jo hele sit værk og alt, hvad han havde til den selvejende institution, Martinus Institut. Mm. Og de har en meget stor og meget omfattende hjemmeside. Okay. Og det er jo også meningen, at den hjemmeside skal blive så omfattende, at det skal blive et helt forskningsbibliotek for hver en detalje, Martinus har sagt og skrevet og gjort. Mm. Og indtil videre, så ligger jo så altså hele Martinus litteratur på den hjemmeside, og der kan man søge på det, og man kan læse i det. Og der findes efterhånden også, man er ved at opbygge en brevdatabase, så man kan gå ind og forske i de breve, han har skrevet, og et fotogalleri, hvor man kan i bøgerne, og mm-hmm. der er lagt foredrag om Martinus op, hvor man kan høre dem og sådan noget. Mm-hmm. Og det er meget enkelt. Adressen er martinus.dk. Ja, det er lige til at holde til. Ja. Jamen, så vil jeg slutte interviewet her, og så vil jeg gå ind og finde ud af at læse noget mere på Martinus.dk selv. Ja, du er meget velkommen. Så Ole, tusind tak, fordi du ville komme og fortælle mig om Martinus og det tredje testamente. Det var lige så spændende, som det plejer. Tak skal du have. Det har også været en fornøjelse for mig. Tak. Tak.